Hej folkens, jeg hedder Frederik Vindsløv, og jeg har valgt at starte den her kanal på YouTube, som skal handle om neurologi. Til daglig, der arbejder jeg som læge i København, hvor jeg er ved at tage uddannelsen til at blive speciallæge i neurologi. Og så tænker du sikkert, neurologi, hvad er det? Og neurologi, det er simpelthen bare læren om hjernens sygdomme. Hvad sker der for eksempel i hjernen, når nogen får et slagtilfælde? Hvordan ved man, om der er tale om en blødning eller en blodprop i hjernen? Og altså, hvordan behandler man tilstanden i sidste ende? Kaffe, det er virkelig godt. Når man sådan arbejder med hjernens sygdomme, så får man altså en rigtig meget spændende information om, hvordan hjernen i det hele taget fungerer. Hvordan kan det fx være, at man kan miste evnen til at tale, mens man sagtens kan forstå og tænke normalt ligesom før? Hvordan kan man miste hukommelsen fuldstændig og stadigvæk have en normal hverdag? Og hvordan kan man fx miste evnen til at genkende ansigter, uden at man har mistet evnen til at genkende alle mulige andre ting? Sygdomme i hjernen, det er nok noget af det værste, man kan forestille sig. Derfor kan sygdomme i hjernen have psykiske konsekvenser, både for den, der har sygdommen, men selvfølgelig også de pårørende. Det åbner op for en hel masse spørgsmål. Bliver jeg nogensinde rask igen? Hvordan kommer den her sygdom til at påvirke mit liv? Og så måske også mere filosofisk, sådan, hvem er jeg egentlig som menneske? Så synes du også, at hjernen er super fascinerende? Og har du måske sådan en kommende neurolog i maven? Så synes jeg, du skal hænge på den her kanal. Lige give den her video et thumbs up, subscribe og klik på den der lille klokke. Det bliver rigtig spændende det her. Vi ses!